Hej og velkommen til Michaels YouTube-kanal, Sharefinder The World. Så har jeg fundet den her fintech-virksomhed, der finansierer verden over i verden. Ikke? Den hedder FisGlobal. FisGlobal.com. Ja. Der kan I gå ind selv på deres hjemmeside og læse om det. Der står frygtelig mange ting herinde. Men jeg vil bare lige køre igennem siden. Så vil jeg vise jer den. Så kan I selv gå ind og sidde og studere den også selv. Ikke? Ja. Det er jo en amerikansk side. Jeg ser, det kommer fra United States. Jeg har kørt den over på dansk, så vi jer danskere også kan følge med her. Der står, at de er stolte af at flytte penge. Bogstaveligt talt, ikke? Flytte penge rundt i verden. Og det er også for deres forretning. I kan jo se her. Udfors moden tænkning. Det kan man gå ind og slå op her. Og så er der jo. Det kører jo direkte over på engelsk. Så jeg går tilbage igen. Fordi jeg vil have, at I selv går ind og sidder og kigger på siden, for der står frygtelig mange ting derinde. Ja. Det er kæmpe virksomhed simpelthen. Jeg stødte på den helt tilfældigt, så jeg synes bare, det så sådan lidt spændende ud. Det er sådan en kæmpe bankvirksomhed af en eller anden art, ikke? Ja. Nu er jeg jo det, jeg går jo ind og kigger, og, hvor man kan eventuelt tjene nogle penge på aktier, jo. Hvad står der her? Nu er den kørt over på engelsk igen, ikke? Vi kan lige tilbage på dansk. Hvem vi tjener, står der her, ikke? Og der er der jo så her, ikke? Din branche findes løsninger, ikke? Og der kan man så trykke på en af de her, så kan man så få en løsning. Så er det ikke sådan et problem, og så kører vi den over på dansk, og så fortsætter vi i dansk. Så kan I se, hvor I så kan gøre ind og gøre de forskellige ting. Jeg går tilbage igen. Som jeg hele tiden siger til jer, der står frygtelig meget herinde, og det vil jeg helst have, at I selv går ind og sidder og studerer. Om det var noget, I kunne finde på at investere i, så kan I jo selv gå ind og prøve at se, om det er noget. Allermest har jeg fundet aktien, og den vil jeg gå over til nu. Og den har jeg jo fundet inde på Yahoo. Og her er der noget for Simple Wall. Det er et... det er sådan et, hvad hedder sådan et analytiker firma, hvor man kan gå ind og investere i, og så kan de fortælle jer om forskellige aktiekøb. Det er faktisk meget godt. Jeg kan lige prøve at trykke på den en gang, så kan jeg vise jer den. Den er herinde. Der kan I så også, og så kan den også fortælle jer også, om det er et godt køb eller om det er et skidt køb. Men det er sådan noget, man kan gå ind og investere i, men den ligger derinde, ikke? Det er dem, der kommer med denne her forklaring for det her selskab her. Ja. Og man kan se her, aktionærerne skulle være glade for, at aktiekursen er steget med 11%. Den har haft et ordentligt hook her i 22-23. Der har den jo, der kan I se her, der har den lavet et ordentligt hook ned. Den er begyndt at rette på sig igen. Den er begyndt at blive normal igen. Og det kan man gå ind på Yahoo og sidde og læse om det herinde, om denne her aktie her. Den kan I slå op herinde. Og det I kan se her, at i de sidste 3 år har der haft et ganske alvorligt fald på tidspunkt. Et fald på 58%. Ja, det sagde noget alvorligt, ikke? Det er jo over halvdelen, at den er faldet, ikke? Ja. Og hvad skriver de så her? De ekstraordinære poster, åbenbart. Der har været noget i deres selskab, som har gjort, at det har påvirket indtjeningen, ikke? Ja.
Og det er også derfor, det er vigtigt, at I går ind og sidder og læser om det, fordi før I overhovedet køber noget, det er altid vigtigt at læse om de forskellige aktier, fordi at, der kan stå en masse ting, man ikke ved noget som helst om. Ikke? Og det er ikke sikkert, at de informerer dig om det ind på der, hvor du har din bank, og hvor du har aktierne stående og sådan noget. Det er sådan, du er nødt til selv at gå ud og lede efter. Og se, om der er noget, som har en indvirkning på aktien, og hvorfor den ligger så lavt, og ditten og datten, ikke? Det er ret vigtigt, at I gør det, før I går ud og køber noget. I vil se, der har jo været noget tab. Og aktiekurssvaghed, ikke? Har været et dårligt tegn, sådan til modstrider investorernes måske ønsker om at undersøge aktien i håb om, om en vending, ikke? Om den kunne vende op igen og begynde at stige igen. Ikke? Men hvis vi nu går væk fra alt det her, bort fra alt det her og går tilbage, så går vi ind her, og så går op her. Så kan I se, hvor aktien ligger. Hvis vi nu tager de 5 år her. Ja. Så kan I se, hvordan den ligger. Altså, vi skal hen til i noget, der hedder 16. Hvis vi skal finde noget, der ligner det. Så er helt tilbage til 16. Ja. Det var det, jeg sagde, ikke? 16. Den ligger jo i... i 61,71. Jeg tror, at det vil være et rigtig ganske fornuftigt køb at gå ind og købe den nu. Ja, det tror jeg. Fordi den er i småstigning her, kan man sige. Hvis man tager 5 dage, så kan vi prøve at se, hvad den er steget her. Der er den steget $3 på 5 dage, ikke? Det tager det dårligste her, de her ejer. Der lå den i 58, ikke? Og nu ligger den 61. Der er faktisk stedet $3, ikke? $3 på 5 dage. Okay, det er okay. Det er en meget god forretning, ikke? Og jeg tror, den vil stige mere, for I kan jo se, på de 3 dage, der er den bare gået flugt opad, ikke? Og hvis vi tager på en måned, fra 52 til 61, den er stedet så der. Der er den stedet $9, ikke? Næsten $10. Det er sgu meget god forretning på en måned. Det er en okay butik, ikke? Og jeg tror godt, den kan komme op igen. Det virker som om, den har vendt bøtten, ikke? Den har så været lidt op der i 58, og den har været ned i 52. I kan prøve at se, hvordan den går, ikke? 58, og så har den været ned i 53. Og så laver den sådan en helt buk her til 52, ikke? Og nu er den bare begyndt at stige helt uhemmeligt igen, ikke? Og den ligger i 61. Jeg tror, at det kunne være godt at have en god forretning. Ja, og hvis man går ind og kigger på de her holders, vi altid gør her, så finder vi vores to drenge, vi altså har herinde, ikke? BlackRock og Vanguard, ikke? De er her altid, ikke? Så er der de her Wellington, de kender jeg jo også, og den Bank af American er her også, ikke? Og ikke Bank af American går ind og smider penge ud, hvis de er noget forfærdeligt lort. Det tror jeg ikke. Og jeg tror heller ikke, BlackRock og Vanguard, de investerer i noget af det, hvis de synes, det er noget forfærdeligt. Nej, det tror jeg ikke. Og analysen, hvis vi går ned og kigger på analysen, så kan den kun være god, ikke? Og det er den også, ikke? Der står i køb, ikke? Den står næsten i stærk køb, ikke? Ja. Den hælder mest til køb, ikke? Men den er tæt på det stærke også, ikke? Ja. Jeg tror godt, det kunne blive en rigtig fed forretning. Helt ærligt. Jeg tror faktisk godt, du kan tjene nogle penge nu her på den allerede. Ja. Men husk, som jeg altid siger, gå ind og læs om det, før I springer ud i noget. I skal altid læse. Altid læse om det. Det er så vigtigt, at I læser om det, ikke? Ja. Historiske data. Jeg vil sige, den er i juli der nu i 23, så hvis vi går ned og ser, hvad den bare i... Der var den oppe i omkring til $100, ikke? Det er dobbelt op, ikke? Nej, det er ikke. Det er $40 mere, ikke?
Og så kan I se, at den har lavet et udbytte her den 8. juni på 0,52 dollar. Og det har den faktisk gjort hele vejen igennem. Fra den 22. af, ikke? Så har den så været lidt længere nede, ikke? Men den har faktisk den stadig udbytte, ikke? Ja. Analysen forstår jeg om økonomien. Så kan I så se, at den er så også fine, ikke? Ja. Der har jo været den her minus forretning, som skulle betales ind. Og det er så halveret aktierne, ikke? Det må det være. Ja. Profil, det var jo i Amerika, som jeg sagde, ikke? Hvor jeg skrev det her FIS. Global, ikke? FIS. Godt. Global. Sjovt til siden, ikke? Ja. Det hedder det, og det kan I gå ind og kigge på også, hvis I vil det, og jeg tror vi bare går, vi laver den der, statistikken, de er jo så gode for de her 36,25 billion, det er deres markedsværdi, ikke? Ja, og hvis man går lidt ned igennem her, så har de tjent 5,71 billion dollars, ikke? Det er jo en ret stor sum penge, synes jeg. Og på 52 weekend, der har de haft et minus på 3,821, 45%, ikke? Det højeste på 52 uger, det er 105,16, og det laveste er 48,57, den har været på, ikke? Og den ligger på 61 nu. Og det virker som om, at den er begyndte at arbejde sig opad. I kan jo se her i præmarkedet, der er den 61,71. Og da de lukker, det er de 61,18. Det vil sige, at den stiger faktisk efter lukketid. Ikke? Ja. Der mener jeg, at børsen, der børsen lukker, ikke? Ja. Det ser faktisk ud som en rimelig sund økonomi, ikke? Nu. Efter de har rettet lidt op på det, så kan det godt se ud som, de vil forvente skuden, ikke? Og jeg synes, I skal gå ind og studere den for jer selv, og så finde ud af, om det kunne være noget, der var interessant for jer. Og så må der laves det her, Tomari, hvordan det står nu her. Det er bare mig, det er mine udtalelser, det skal I ikke, ikke tage at falde og grine på, ikke? Ja. Ja. Men der kan I se den, som den står der, ikke? Hvad den laver der. Den laver jo et gevaldigt hop for den 29.6. før 1. juni, så her, der springer den så for 52 op til 61, ikke? Det er 9 dollar. Det synes jeg er en ganske moden, ganske forsvindelig forretning, ikke? Og det er ikke så lang tid siden, at den var oppe i de der 77 dollar, vel? Altså, jeg vil gå ind og tænke på, at det kunne være meget godt køb at lave nu. Ja. Det vil jeg sige, det godt kunne. Og det kan I jo finde på denne her FisGlobal. Ja. Og for the English people, I found this site. Sæt den on English. Yes. Der. Fintech. Financial. World. Og I kan gå ind self and read about this. My English is not so good to tell you about it, but I will have you sit down and read about this site. I think this company is good. You have a little minus, ikke a little, a big minus in 2022. But I can see it provide up again. Yeah. But I will have you still go in and read about this site. I have found this company in the internet, and I think this
in my brain tell me that this can be a good buy, yes. But I will have you always read before you go in and buy it. In all my videos, I say this in all my videos, they're very important for me, and you read about them before you buy. But there can be something I don't have read. Some can have a input in this stock buy. But I have found some, I say to the Danish people, I have found these stocks. You could go win in, go out for this one here. Yes, go back here to, you can see here, and we could take this chart, and we could take 5 years, and you can see where the stock is, yes, in 5 years, okay? Then it's down, like from, I say 2016, eh? It's like that, down there now, okay? I think you can make some money on here, right now, yes. I will have you self go in and find out and read about them, eh? And here the name was FisGlobal.com, eh? Yeah. I sent this also and holders you saw, and there were Blackboard, Vanguard, eh? Wellington, Bank of America also, eh? I think they don't will go in and buy some stocks. Is this not one good? No. Analyze analytic is a buy. You can see here low is 53, now is 61, and high $167. Yes, I think this will be a good buy to buy them now. Yes. But I will also have yourself go in and find out. This is a good buy for you. This is very important. You read about them and find out. Yes. You can also buy, follow them and find out. Yes. But then it's so low right now at they will not they will be stupid and not buy it. Yes. And this is in my brain when you can self go in and find out. Yes, you can see here in close time in the Biden in 61 and pre-time was 61 71, they have going up, yes, after closing, yes. I say this also here, you can see in the 52 weeks then have been up in 105, eh? Yes. And lows the 48. Yeah. And as profit have also been good, $5.71 billion. Yes. Yourself in and find out about this company. Maybe you can make some money on this. Today it is Friday, it's the weekend now, yes, and I will try to find something in the new weeks we come in to on Monday, Tuesday, yes. I will go back to Denmark again. Og til jer andre, ja, jeg vil have, at I selv går selv ind og læser om det her selskab her, og finder ud af, om det er noget, der kunne være noget for jer. Jeg synes, den er billig lige pt, og jeg kunne ikke se andet, at man kunne tjene lidt penge på den her. Jeg tror, det vil være en meget god forretning at investere penge i den her. Ja. Det andet, jeg vil også vil sige, som jeg lige sagde til de engelske folk, det er, at jeg prøver at se, om jeg kan finde noget her mandag tirsdag næste uge. Jeg har lige nogle møder her, jeg skal til. Jeg er jo arbejdsløs, så jeg skal jo møde op til nogle møder. Ja. Så jeg vil lige prøve, om jeg kan finde noget til jer her i løbet af ugen her. Jeg skal faktisk også til en jobsamtale i dag, det bliver lidt spændende at se om. Hun jeg får job, og det er jo stadig inden for sundhedsfaget. Jeg er jo social- og sundhedshjælper, så det bliver lidt spændende, som jeg får et job i dag. Ja, det glæder mig lidt til. Jeg kender godt den afdelingsleder, som jeg skal til samtale med. Hende har jeg været til samtale med før et andet sted. Så det bliver lidt spændende, ja. Nå, det var noget andet. Men jeg vil vende tilbage igen til
til det her med, om jeg kan finde nogle nye aktier her. Ja. Nu har jeg fundet den her. Jeg kan jo godt lide de amerikanske aktier. Jeg synes, de er spændende. Der er rigtig mange amerikanske aktier, eller company, virksomheder rundt omkring i verden, som er spændende. Men det her, det er jo en kæmpe, kolossalt stor virksomhed. Så prøv selv at gå ind og studere den lidt, og så se om det er noget for jer. Men jeg synes da, det ser meget fint ud, det synes jeg. Ja. Det er bare mine tanker, men det må I selv lige. Jeg har jo også lovet jer det her med Lucy-aktien. Det kom som et overraskelse til mig også. Ja. At den lige pludselig ikke var så god alligevel på grund af et eller andet batteri. Ja. Ja, det er noget værre noget. Det er, når de går ud og investerer, så det firma, de investerer i, det går konkurs, så er det sgu noget værre møg. Ja. Det er jo ikke nogen, der regner noget med. Men... Og tilbage til det her, fintech. Prøv selv at gå ind og studere den. Ja. Den koster jo som sagt de 61 dollar. Hvad er 61 dollar i... Det skal jo i gang med 7, ikke? 7,5. Jeg, nu siger 7, så 42, så er det en 400-500 kroner, ikke? Det koster en 450 kroner med skyde på. Det er omkring ligger den med lige 400. 6 gange 7, det er 42. Det er 420, ikke? Ja, så skal I lægge noget lidt oveni, ikke? 430 stykker, hvis vi lægger den i. Ja. Yes. Jeg vil smutte igen. Ha' en rigtig god dag. Og for the English people, you must have a good day too. Hey.